Omsætning. På forhånd er det givet, at vi skal lade x være lig med mængden af en vare målt i styk, som en virksomhed producerer og afsætter. Vi skulle lade salgsprisen per stykke af varen være givet ved følgende lineære funktion minus 0,75x plus 360. Og funktionen pris gælder kun i intervallet, hvor x er lig med eller større end 0 og er lig med eller mindre end 480. Først har vi bestemt en forskrift for omsætningen. Den kalder vi for omsætning x eller oms x. Og vi ved fra VØ, at omsætning er lig med pris gange afsætning, og vi kan så derfor definere det ved omsætning af x er lig med pris af x gange x, i og med at x det bare definerer afsætningen. Eventuelt kan vi bruge kommandoen expand omsætning x, så ganger Inspire selv forskriften ud. Og vi har sagt omsætning er lig med pris gange x, og det giver 360 gange x minus 0,75 gange x i anden. Vi har internt et koordinatsystem, og vi har selvfølgelig husket vores betingelse, som var, at x skulle være større eller lig med 0, og mindre eller lig med 480. Større eller lig med 0 er selvfølgelig også fordi, at man selvfølgelig ikke vælger at sælge til en pris under 0. Og vi har tegnet omsætning x ind på grafen, selvfølgelig har vi tilpasset akserne, så grafen bliver pæn. Og den har vi så her, og vi kan aflæse, at grafen den har toppunkt i 240 på x-aksen og 43.200 på y-aksen. Og formlen står herover. Så skulle vi så bestemme den afsætning, som vil give virksomheden den maksimale omsætning. Vi har bestemt en forskrift for grænseomsætning, hvor groms er lige med omsætning mærke af x. I Inspire bruger vi jo skabelonen d og d, eller d divideret med d af x, og så sin formel til højre for at finde differentialkvotienten fuldstændig som vi gjorde i første emne, differentialregning. Og groms af x er den afledte funktion, det vil sige f mærke til omsætning x. Grænseomsætningen kaldes også for meromsætningen for den næste enhed. Denne størrelse måler stigningen eller faldet i omsætningen ved en ændring på én enhed i afsætningen, modsat differensomsætningen, der ofte er et gennemsnit. For at finde det globale maksimum, i dette tilfælde toppunktet for omsætningen, skal I jo bestemme nulpunkter til groms. Dette gør man ved at løse ligningen groms af x er lig med 0. I Inspire foregår det ved hjælp af solve. I Inspire solve groms af x er lig med 0,x. Vi skal desuden bruge værktøjet i Inspire til at undersøge grafen med henhold til et maksimum. Og her har vi solvet den og fundet ud af, at x skal være lig med 240, altså at det den afsætning, der giver den maksimale omsætning. Og hvis vi kigger på vores graf, kan vi se, at det stemmer fuldstændig overens med, hvad vi har tegnet. Ud fra den fundne afsætning skulle vi finde den optimale pris og den maksimale afsætning. Og det vi har gjort er, at vi har sat 240 ind på x's plads i både pris- og omsætningsfunktionen, og vi kan konkludere, at prisen, når det er 240, der er det 180, mens at omsætningen, når det er 240, er 43.200, som vi også kunne aflæse på y-aksen her i grafen. Derefter skulle vi indtegne groms af x i et nyt koordinatsystem, og vi kunne så se, at nulpunktet for groms x faktisk giver den afsætning, som vil give maksimal omsætning. Det giver også god mening i forhold til, at vi lærte med differentialregning i forhold til, at når noget er mærke af noget, så definerer det samtidig de lokale minima. Altså at når groms af x er f mærke for omsætningen, så kan vi selvfølgelig rimelig hurtigt se, at der hvor den har 0 punkter, eller 0 punkt, er et af de lokale minima. Det har vi hernede et sted. Ja. Vi skulle have forskriften for de samlede omkostninger være givet ved følgende funktion. I det her tilfælde kalder vi den bare omkostning af x. Omkostning af x er lige med 0,0014 gange x i tredje minus 0,82 gange x i anden plus 210 gange x plus 8000. I det her tilfælde kan vi se, at vi har de variable omkostninger herfra og hertil, mens at de 8000 vil være faste omkostninger, i og med at der heller ikke står x bagved, så de derfor ikke er afhængige af en afsætning. Vi skulle bestemme en forskrift for overskuddet, i det her tilfælde kaldet overskud af x, og vi ved fra VØ, at overskud er lige med omsætning minus omkostninger,
Og vi kunne i Inspire definere overskud ved overskud x er lige med omsætning minus omkostninger, som vi alle sammen ved. Og i det igen kunne vi så bruge kommandoen expand af overskud x, og så ganger Inspire ud for os. Vi siger overskud er lige med omsætning minus omkostninger, og vi får altså minus 0,0014 gange x i tredje plus 0,007 gange x i anden plus 150 gange x minus 8000. Herefter skulle vi så indtegne omsætningen, omkostninger og overskud i det samme koordinatsystem. Og vi skulle selvfølgelig huske betingelsen, som vi definerede før, bag ved hver de tre forskrifter, når vi tegner dem ind på graferne, og så skulle vi tilpasse akserne, så graferne blev pænere. Og det har vi her. Lige præcis her. Og så skulle vi bestemme den mængde, som vil give virksomheden det maksimale overskud. Og vi skulle bestemme en forskrift for grænseoverskuddet. Det er grovs, og det er lige med overskudmærke af x. Og i Inspire skriver vi grovs af x, og så finder vi differentialkvotienten for overskud af x. Og som vi snakkede om før, i det her tilfælde der er grovs den afledte funktion, det vil sige f mærket til overskuddet af x. Grænseoverskuddet kaldes også for meroverskud for den næste enhed. Denne størrelse måler stigningen eller faldet i overskuddet ved en ændring på en enhed i afsætning. Og nu skulle vi finde nulpunkterne til grovs ved hjælp af solve i Inspire. I Inspire skriver man solve grovs af x er lige med 0,x, fuldstændig som i sidste opgave, for at finde nulpunkterne til grænseoverskuddet. Vi skulle bemærke, at de fundne nulpunkter til grovs af x lige med 0 er afsætning, som enten giver et lokalt minimum eller et maksimum for overskuddet. Forklar hvilke af de fundne nulpunkter, der svarer til en afsætning, som giver det største overskud. Eventuelt brug grafen til at argumentere for denne afsætning. Og her har vi så fundet nulpunkterne. I det her tilfælde er det enten x er lige med minus 173, eller det er x lige med 206, som vil give det største overskud. Og med en lille smule jysk snusfornuft, så kan man nok regne ud, at medmindre at det er en virksomhed, der måske er lettere dårligt ledet, så skal de selvfølgelig have en positiv afsætning. I det her tilfælde vil det være 206, i og med at hvis man producerer minus 173, så er chancen for, at der er overskud meget, meget lille, da man selvfølgelig ikke kan have en minimumsproduktion. Eller man kan selvfølgelig godt have en minimumsproduktion, men man kan selvfølgelig ikke producere under 0. Og nu skulle vi så beregne ud for en afslutning. Den afsætning, som maksimerer overskuddet, så skulle vi beregne det følgende ting. Vi skulle beregne den optimale pris, omsætningen, de samlede omkostninger og det maksimale overskud. Og i det her tilfælde har vi sat 206 ind i samtlige funktioner, og så har vi fået i prisen, der er den optimale pris 205,5. Den optimale afsætning vil være 42.333. De samlede omkostninger ved 206 vil være 28.701, og det maksimale overskud, som det hele selvfølgelig er defineret efter, vil være 13.632. Og vi skulle bestemme en forskrift for grænseomkostningerne, hvor gronk er lige med omkostning mærke af x, og i Inspire bruger vi skabelonen for differentialkvotienten, og gronk er den afledte funktion, det vil f mærke til omkostning x. Grænseomkostningerne kaldes også for meromkostningerne for den næste enhed. Denne størrelse måler stigningerne i omkostningerne ved en ændring på en enhed i afsætning, så fuldstændig ligesom grovs og groms. Og så skulle vi indtegne groms og gronk i samme koordinatsystem. Det har vi gjort. Hernede lige præcis. Vi ser groms her, og vi ser gronk her. Og vi skulle finde x-værdierne til skæringspunkterne mellem groms og gronk. Og så skulle vi forklare, hvilke af de fundne nulpunkter, der svarer til den afsætning, som giver det største overskud. I det her tilfælde er det 206, og det stemmer jo egentlig rigtig godt overens med det, vi fandt frem til tidligere. Efter skæringspunktet er groms større end groms, hvilket vil sige, at omkostningen bliver større end omsætningen. Det vil sige, at overskuddet falder. I det her tilfælde, der kan vi se det sådan her. I det her område, som jeg markerer nu, der kan vi se, at der er groms højere eller større end gronk, og det giver selvfølgelig et positivt resultat. Det kan man selvfølgelig aflede ved, hvis vi kigger her. Der fik jeg sagt noget sludder. Det var selvfølgelig slet ikke det, jeg mente. Det var forfærdeligt dårligt formuleret. Men som vi kan se her, når groms er større, når groms giver et højere tal end
gromk, så giver det som udgangspunkt et positivt tal. Jo mindre groms er i forhold til gromk, jo mindre er overskuddet også, og i det her tilfælde, der kan vi se her, at der er groms større end gromk. Men det der var forkert, det var selvfølgelig, at jeg glemte, at vi havde at gøre med mærke, det vil sige gromk og groms er jo mærke af, gromk er jo et mærke for omkostningerne, mens at groms er mærke for omsætningen. Og så skulle vi forklare følgende ud fra VØ, og det var egentlig det, jeg forsøgte at gøre før, at når groms er større end groms, så stiger overskuddet, og det giver selvfølgelig god mening. Det var også det, jeg forsøgte at sige før. Når man prøver at kigge her, så kan man sige, at overskuddet stiger hele vejen til 206. Vi kigger på groms her, og omsætningen bliver ved med at stige mere og mere end omkostningerne, men så har vi her, hvor den lige pludselig vender, omsætningen den falder mere og mere, mens at omkostningerne stiger mere og mere, og derfor så bliver forskellen i det lukket og på et eller andet tidspunkt passeret. Og når groms er lig med gromk, det vil sige, det vil ofte i VØ være, når omsætningen er stabil eller proportional, og omkostningerne er proportionale. Så vil man også ofte se, at den hverken stiger eller falder, men der til gengæld vil være totalt ligelig forskel. Og når groms den er mindre end gromk, så falder overskuddet, og det er selvfølgelig det, vi kan se her, hvor gromk altså er større end groms, og vi derfor rimelig hurtigt kan konkludere, at i det her tilfælde, der efter 206 på x-aksen, der bliver groms mindre end gromk, og overskuddet formindskes.